Det går til op på. Hvor ligger det op på her? Vel har fået fortalt dig. Hvor er hun? Hvorfor vil du gerne komme med hende? Fordi det så ud som om, at hun ikke ville tale med dig, du blev ved med at følge efter hende. Nej! Okay. Det var jeg Har du fået mig med hende? Hvad siger du? Har du fået mig med hende? Og jeg har fået dig Jeg har også set Yeah. So have you found me with her? No, I just came her and tried to talk to her, yeah? I also And then saw I it. came back. You saw it. She's a little bit I was trying to irritated. come back because I was trying to ask her a direction, you know that? You know that? Yes. I tried to ask her direction, but she And couldn't that's talk to very me. And then I told her, okay, if you can't talk to me, that's nice. And then I was turning back. If I was a bad guy, because she didn't tell me the direction, I could have tried to, you know, like try to push her. But I didn't. Yeah, it's No, man, something. you didn't. I saw everything, man. But if I'm a you have witness. lived here in Denmark for many years. Not then many you, years. No. How Not many many years. No. 3 years. Only 3 years. Okay. Then you would know that this is Nørrebro. Come on, man. This is. Okay. I'm talking to them. Let me No, talk I know to her. my rights. It's okay. It's okay. It's my friend. Jeg kender godt min ret til det danske Jeg har samarbejde. boet her. Jeg har boet her i Danmark, ja? Yes. I 3 år. Ja. Og ja. Du skal ikke slå lige til. Hvorfor skal jeg ikke komme og skætte på dig? Jeg er ikke Vi kan godt tale sammen sådan her. Jeg har boet her i Danmark i 3 år. Ja. Og jeg har lært mange ting. Ja. Okay? Ja. Jeg snakker dansk. Ja, det kan jeg godt gøre. Bare lige godt. Kan du spille for hende? Og hvad for noget? Nej, det kan jeg ikke. Fordi jeg kommer fra Kenya. Jeg taler for hende. Jeg taler dansk. Og jeg taler 2 år fra andre stemmer. Okay? Jeg taler andre 2 år fra stemmer. Så jeg forstår mennesker. Fuck det her, man. Og Det her jeg er sgu forstår fucking andre forkert. mennesker. Men Synes jeg. hvor jeg bor? Jeg er hjemløs. Du er hjemløs. Præcis. Hvad med Arilsgaard i Brøndshøj? Har du boet der? Ja, det er han. Jeg har en dansk kvinde, en dansk ekskæreste, og så jeg har Præcis. en datter, okay? Og jeg har boet her i Danmark, okay? Jeg bor derovre. Charlie. This fucked up. Totally fucked up. Hey, Mikkel. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Slap af. Hold nu kæft. Det her det er fuldstændig fucked up. Vi bor her i Danmark, okay? Nej, ikke når vi bor her i Danmark. Vi kender vores Og vi vil ørheder. gerne blive gode mennesker. Men jeg har ret til at kunne stoppe det. Jeg har ret til at kunne snakke med hvem som helst på gaden. Ja, men hvis Og du jeg føler så har- utryg ved det, ikke også? Nej, jeg Derfor så vi det kommer helt. og Jeg så taler det med helt. Jeg så det helt. Jeg fulgte efter ham. Jeg så det helt. Det er fordi, Han har ikke generet hende jeg vil der. gerne spørge for dig. Bare fordi jeg hende kender der, hun ikke er nogen, dansker. Bare fordi hun er dansker, hun kommer over til jer og siger til hende. Og siger til jer. Prøv lige at stoppe. Mikkel. Fuck det her, man. Mikkel, Og bare lige jeg stop. bliver sendt til efternår. Det er det Mikkel, bare lige stop. fuldstændig fucked. Bare lige stop. Bare lige stop. Jeg råber for din min ret. Du kan ikke sige til mig, at jeg må ikke råbe. Halleluja! Hail Mary! Fuck this society, man! Hold nu kæft, man! Det er det fucked up. Det kommer I ud af dansker. Så kommer I så siger I, hey, vi så det helt, jeg så det Mikkel, helt. jeg er bare... Nej, du har bare en lille jakke. Jeg En gik lille snæver jakke. lige... Bare fordi du går rundt med politi, tror jeg så på dig, du har magt. Ligesom du har magt med at det sige. Jeg Fuck gik det her, til man! Mikkel, fordi jeg vil gerne spørge No, ham. get your ID, we go. Get your ID, we go. You're not, du efterlyst. Du efterlyst. Præcis. Det er efterløst, han kan ikke overgive. Tag din ID, så går vi med. Så kan vi så sige. Tupac said, never incriminate again. Det var fordi jeg vil bare gerne spørge. Yeah, man, don't be like that. Ja, jeg vil bare på ham, okay? Bare lige tak. Det er sådan, okay? Det var så lidt, okay?